Klokken er 15.08. Alarmen ringer. Johnny er på arbejde igen. Det er ikke en verdensrekord. Der er ikke lidt at rive i dem. Det kan godt være, det bliver en verdensrekord med at få den op af vand, men det bliver ikke en verdensrekord i størrelse af fisk. Ligesom stod vi ved Vejle Året, træk noget op måske. Der er ikke så meget at rive i den her. Åh, det er en... Det er en nitter. Det er en lille model. Det er jo forkert at sige, det er... Det er en lille model, hvor til vi kan fange Danmark. Okay, ja. helt lille er han da, ikke? Den er lidt væk der. Den er sgu ned af. Ja, der er 7 meter dybt her, den kan gå på, så... Se, hvad der kommer op. Nu må vi jo sidde og slappe lidt af i en times tid og vente på, at der skal komme en sulten fisk her. Der er lidt en smule bølge af den her, men det... Johnny siger, det er ikke ligesom dem, han har trukket op tidligere. Åh, oh, ja, den er fin nok ellers til at kunne lave en par gode bøffer, ikke? Hvis du har en karpe, er det? Nej. Det er så fint, jeg har kun fanget mødt pækket til dig. Ja, ja. Den er sørme fin, den der. Den er flot. Suai. Bare svæk den ved. Den er sørme fin, der. Ja, det er... Det er en flot fisk. Ja. Ja. Det er nogle skaller, man har. Det er sikkert gode. Eller skild, er det. Den er da skidt godt, den der. Ja. Fotoshoot. Ja, det er spændt ind nu. Den er lidt livlig, den der. Ring er glat. Ja. Ja, det er Johnny. Lille fisk her.